Så hvis vi var med mere biler til Vojens firma. Og der var en, jamen, han skulle også bare op og have en lille tur der. Det skulle bare være lidt de andre. Så lige han steg ud af Så er du ude at flyve, Niklas. Indendørsflyvning, det er fordi det sner. Kan du have på med? Ja, tak. Gødseltur, det får du samtidig. Får du fuldstændig lavet op plastikdåser. Ups. Så har du fået købt. Hvad skete der der? Banken? Okay. Det var sgu for slidt. Jeg har det på video. Skete der noget? Ja. Det er godt, du er polstret. Jamen, den kan se, at det var meget. Ja, nu fik han heldigvis ikke i hovedet. Nej. Nej, det ville da have været det. Hvordan kommer han ud til? Det var da godt, at han gyngede så meget. Ja, det gør du herovre. Jeg sløngte den op, ja. Ja, den er der. Jamen, jeg har en anden med, så jeg sætter den til, eller? Hvad så? Er der andre, der prøver? Se om det er vist heldigt med jernstangen næste gang. Jeg tror ikke, at den ligger over for mig. Ja, de kan. Jeg kan godt tage to. Nej. Jeg er højere op, måske. Rent selv. Så er jeg oppe på noget crazy. Skal jeg ikke lade mig på en tur? Ja.